Det er et godt spørgsmål. For det første kan man så sige, at der er utrolig mange teknologier, der fungerer på forskellige niveauer og forskellige sammenhænge. Så det er ikke, Internet of Things er ikke én ting. Det er ikke en RFID eller en Bluetooth-ting eller en sensor eller noget andet. Der er ting, der sidder på stationære objekter, der er ting, vi bruger som del af forbrugsobjekter. Der er rigtig mange ting, der begynder at kommunikere trådløst. Så Internet of Things er i virkeligheden udtrykket for, at vi går fra en verden, som har en internetverden med online, til at alting i vores omgivelser begynder at kommunikere. Det, der er vores problem, det er, at den måde, hvorpå Internet of Things bliver digitaliseret og bliver designet på, at det er koncentreret omkring folks interesse i at styre dig. Så det meste Internet of Things egentlig designes med spyware, for at jeg kan styre dine fremtidige processer. Et godt eksempel er en iPhone. En iPhone er basalt set en måde, hvorpå jeg selv er der en device, og nu kan jeg så til 30% af alt, hvad du bruger den device til fremtiden. Det kunne godt være åben. Tilsvarende med en vare, du køber. Altså, du køber et stykke tøj. Men når jeg køber det her stykke tøj, så kan jeg godt få nøglen til den RFID, som sidder i tøjet. Så at jeg kan gå hjem og fortælle min vaskemaskine, hvordan at det her det er mit tøj, sådan skal det vaskes. Men at andre ikke kan bruge det til at tracke mig, når jeg har tøj på. Og hvordan gør vi det? Det vi skal fokusere på, det er, at i Internet of Things, i den trådløse verden, der har vi ingen sikkerhed. Vi har ingen firewalls om tingene. Det er ikke sådan, vi kan ikke beskytte data efter de opsamler. Så vi er nødt til at fokusere på, at når data skabes, så skabes de for evigt. Og det vil sige, at ting skal sådan set bruge nye nøgler hver gang. Men så er det heller ikke noget problem. Vores problem er den her sådan CPR-paradigme, vi ligger fastlås i. Sådan en gammeldags mainframe-tankegang fra 60'erne og 70'erne. Som bygger på, at vi tror, at data enten er personhenførbare, eller også eksisterer de ikke. Det vi skal gøre i stedet for, det er, at vi skal give folk værktøjer til, at når de går på nettet, når de gør et eller andet, så skal det være med nye nøgler, som passer til den sammenhæng, de har. Og det samme skal mine ting være. Altså, så når jeg køber en ting, så skal jeg kunne overtage kontrollen med tingene, og den skal ikke bruge den samme nøgle hver gang. Til gengæld kan jeg gå og holde øje med, om jeg har min taske. Altså min mobiltelefon kan holde øje med, om jeg husker mine værdigenstande. Uden at den trådløse kommunikation, der foregår, den kan bruges til at tracke mig, opsamle mig og profilere mig osv. Så jeg skal kunne stole på sikkerhedsdesignet, fordi det er designet som om, at det bliver opsamlet. Og det bliver opsamlet, det skal vi indstille os på. Og det bliver brugt, hvis det kan bruges, hvis der er nogen, der kan se en interesse i det. Det skal du ikke. Du skal tilgå en helt anden betragtning. Du skal se det sådan, at alt min historik eksisterer i en database. Det, der er vigtigt, det er, at når jeg går på nettet, når jeg går online, når jeg begynder at kommunikere digitalt, at jeg starter med at være en ny nøgle. Og hvis den sammenhæng, hvis den service skal bruge informationer om mig, så fordi de ikke ved, hvem jeg er, så er de nødt til at spørge mig. Og så kan jeg gå tilbage til min historik og samle informationer op fra den gang, hvor jeg nu har dem. Det vil sige, at jeg skal have værktøjer til at styre mine informationer. Formålet med det er, at du skal sikre, at værdikæderne af processerne orienterer sig mod kundens efterspørgsel, kundens behov. I stedet for det, der sker i øjeblikket, det er, at man starter med at identificere, og så slår man dig op i alle mulige databaser og begynder at fortælle, hvad du har behov for. Hvis vi skal effektivisere den offentlige sektor, for eksempel, så er vi nødt til at erkende, at det drejer sig om, det er at sikre, at processerne tilpasser sig borgerne. Og borgerne er forskellige, har forskellige behov. Alternativt så sker der det, som vi gør i øjeblikket, som vi har gjort gennem de sidste 10-15 år. Det er, at vi basalt set dikterer one-size-fits-all-modeller, som tvangstilpasser borgerne til nogle teknologiske løsninger, som er designet alt for langt fra virkeligheden. Og det vil ødelægge vores forandringsparathed, ødelægge vores fornyelsesevne. Og det har den konsekvens, at i stedet for at vi udvikler nye, smarte løsninger, mere effektive løsninger på forskellige behov og forskellige processer, så gør vi det modsatte. Vi reducerer værdien ved at tvinge folk ind i, at når jeg altså, hvis du skal spise noget, så skal vi alle sammen spise skibberlapskovs. I stedet for at erkende, jamen der er årsag til, at vi har forskellige restauranter, vi har forskellige behov, forskellige interesser, forskellige værdier. Og nytteværdien ligger i, at jeg får lov til at vælge. Vi indretter ikke teknologi efter, at folk skal vælge. Vi indretter teknologi efter at styre folk, kontrollere folk, fortælle folk, hvad de skal gøre. Ja. Det er i virkeligheden hovedet. Vi skal give folk værktøj til at styre deres ting og deres informationer ved, at når de afgiver informationer, så skal det være låst til nøgler, som er specifikke for det formål. Du skal ikke have én digital signatur, du skal have mange digitale signaturer. Jamen, vores udfordring er basalt set, at lovgivningen egentlig i sin grundform er rimelig. Altså persondatalovgivningen er god nok, sikrer, at du ikke kan misbruge information i en anden sammenhæng.
Konkurrencelovgivningen er god nok, den sikrer, at det er forbrugeren, der skal vælge. Hvad hedder det? Sikkerhedsbetragtningen er god nok. Du er forpligtet til at beskytte information. Vores problem er i fortolkningen. Så for eksempel, når vi laver udbud i den offentlige sektor, så starter man med at sige, at vi skal lave et dårligt middelkompromis, hvorefter det hele ligger fastlåst. Vores problem er meget i fortolkningen af de basale love, som skal sikre, at det er dig, der kan styre processen. Vi respekterer i virkeligheden ikke borgerne i den måde, hvorpå de digitaliserer. Så meget af det ligger egentlig i at stille krav om, at nye tiltag skal både være behovsdrevne, det vil sige, at du skal kunne vælge runtime, du skal ikke være låst af en eller anden teknisk standard, som virkeligheden lovgiver, i stedet for lovgiverne. Du skal ikke være tvunget af en eller anden standard, som ikke kan åbne op for andre standarder. Altså rejsekort for eksempel. Rejsekortet ekskluderer jo mod andre betalingsmodeller i rejsesiden. Samme NemID, den forhindrer jo også alternativer, fordi de tekniske standarder er fastlåste. Og det sidste er, at det skal være det, vi kalder secure by design. Og secure by design betyder ikke, at det skal være anonymt. Det betyder, at vi skal designe data, som kommer i databaser, som om, at de bliver misbrugt. De skal være der. Vi skal ikke stole på, at der er en eller anden firewall omkring data. Vi skal designe data, så de kun kan henføres til dig, at de få personer, som rent faktisk kan. Og hvad mener vi med det? Vi mener, det er jo fint nok, at jeg kan gå tilbage og sige, det der var mig. Det er også fint, at din læge kan sammenstykke din elektroniske patientjournal på basis af forskellige handlinger. Det er ikke fint, at andre kan. Det er egentlig det, der er vores udfordring. I takt med, at vi digitaliserer og integrerer alting, der er vi nødt til at flytte kontrollen decentralt.